Så er vi klokken 10. Og vi er mødt ind på vores pind. De fleste af os. Felix, han skulle selvfølgelig lige... han skulle lige på toilettet, ligesom vi gik i gang. Men han er på vej. Jeg tror gerne, han vil være med til at sige velkommen lige om et øjeblik. I dag skal vi tegne... Vi skal tegne en søko. Vi skal tegne Kiron fra Løvernes Garde. Og så skal vi tegne Super Mario. Er du med, Felix? Så der er vist ikke så meget andet end at sige... Super Mario. Velkommen til vores... hvad siger drenge? Online tegneskole. Perfekt. Og er det ikke noget med, at vi tegner Kiron i dag, fordi der er en derude, der har fødselsdag, som har ønsket Kiron? Det tror jeg faktisk, det er. I må gerne lige skrive herinde, hvis I er med på linjen. Godmorgen, Nicoline. Godmorgen, Katja, Tilde fra Mørke. Og Milje, Magne og Maja er med alle sammen. Og hej, Gustav. Det er perfekt og dejligt, I er her. Det er vi super, super glade for. Og som altid, tusind tak for de dejlige kommentarer og billeder. Hvem er det? Jamen, Felix, jeg tror faktisk ikke, vi kender dem. Det er nogen, som har fundet os ind på Facebook og sidder og tegner med. Der er Mathilde og Laura Lucia med, og godmorgen fra Morten. Men ikke så meget snak. Skal vi ikke i virkeligheden bare komme i gang med at tegne sådan en søko? Det synes jeg, vi skal. Vi hopper over på det der kamera. Så tager vi en byrnspidse. Så tager vi en byrnspidse. Jeg må se, far, han har en her, der er spidse. Den går lige lunde. Skå. Den er spidset med en... kniv. Med en kniv, ja. Jeg spidser altid mine blyanter med en kniv. Magne har fået til skolegave tegnet en robot. Åh ja, en robot skal vi da have tegnet en af dagen så. Det var en god idé. Men tak, først... Er det fint? Jeg bare tager den, er det fint. Først ønsker jeg en søko, så lad os komme i gang. Er I klar, drenge, til at tegne en søko? Ja. Ja, husk lige at ikke at vippe sådan på stolen, så det larmer ind i mikrofonen. Som altid, Elvin og Nora, så klar. Klar, Sofie, Anna, klar. Som altid, så tegner man en rund cirkel. Vi starter i hvert fald med en cirkel, som er hovedet. Ja. Og det er nemlig rigtigt, som Felix han siger, rigtig, rigtig mange af de tegninger, vi laver. Og det egentlige ideen, det er, at I lærer sådan at tænke det hele i firkanter og cirkler og trekanter. Det gør tingene noget nemmere at tegne. Og jeg tegner op med blyant, og så tus bagefter. Og så sådan en søko, den har sådan lidt en, der skal vi lige sådan en lidt en firkant på her, som mule. Lige her ved ansigtet. Er du med? Du sidder og kigger lidt der. Og så har den en stor, tyk, oval krop, ikke? De er lidt tykke, sådan nogle søkøer, er de ikke det? En lille smule tykke, måske. En lille smule tykke. Yes. Og hvad kommer så? Så tegner vi nærmest en trekant hernede, som er halen og finderne. Ikke? Kan I tegne Cuphead, spørger Markus. Jeg ved ikke, hvem Cuphead er. Og en mumitrol. Og det var godt bud også, Nicoline. Og Tristan og Elisa er med. Og Christine og Karoline. Perfekt. Og så har den jo finder. Det er sådan nogle lidt rundede trekanter. Og lidt... Og bare... Du har viskelæder og en blyant også. Nej, sådan der. Så har vi langt hen ad vejen... Jeg har ikke noget viskelæder. Det har jeg lige her med. Ikke ryst til det hele, så... Så har vi langt hen ad vejen, kan man sige, størstedelen af figuren, som sådan en søko, den ser ud. Så skal vi selvfølgelig have tegnet nogle øjne på. Vi ser den lige her for siden, så der er det ene øje. Stille og roligt, skat. Husk, hvordan er vi? Jo, jeg kan lige starte med at tegne hovedet her. Kroppen her. Mulen. Finde. Og hæl. Så kan du selv tegne videre derfra, ikke? Og en roadrunner, Jakob, det er også et godt bud. Tak for det. Så skal vi se her, så kan søkoen, den har lige sådan en mund, det er sådan et ligesom et omvendt M, vi lige laver her. Og så kommer der en hage, som går ind under her. Sådan lidt, den har lidt en dobbelt hage. Det ryster, hele bordet ryster, når du visker så hårdt, skat. Og hej til Ilonka. Velkommen til. Og så har den sådan en streg herover, som går hele vejen ned her. Det er sådan nogle markeringer, den har til maven. Den har altså nærmest sådan en S, omvendt S-form her. Hvor starter du her? Her lige over øjet. Og så kører jeg sådan hele vejen ned her til halen.
Så har den lige et par, par næsebor, som hvordan er sådan nogle cirkler, det, sidder sådan der. Hvorfor måske? Ja. Det er så fint. Det er fuldstændig rigtigt. Prøv at lade være med at trykke så hårdt med blyanten. Jo hårdere I trykker med blyanten, jo sværere er det selvfølgelig at fjerne bagefter. Markus, jeg kender ikke spillet Cuphead, men det kan vi selvfølgelig kigge på. Og hej for Hanne og Victor på 7, han elsker at tegne med. Han spørger, om vi kan tegne skæg for Rasmus Klump. Åh ja, altså, der er jo et helt univers med, med klumperne der, som kunne være meget sjove. Cecilia og Pernille er med for første gang. Velkommen til jer. Godt, så skal vi se, så har den jo den har sådan nogle, ligesom sådan nogle pletter her. Ja, se, den går herover. Og husk, Felix, vi to, vi kan tegne bagefter, ikke også? Så gør det så godt, du kan. Sådan, ikke? Så skal vi lige have tegnet lidt ind i øjnene. Den har lige sådan, lidt sådan en streg her under det ene øje. Og pletter på der. Hvad for noget? Og så runder vi lige halen lidt af her. Og så tager vi den sorte tus. Så bliver det hele meget tydeligere, når nu vi, når nu vi får tegnet det op. Så tegner vi hovedet her. Og ud på mulen. Som ind i det her omvendte M. Så tegner vi lige hagen, som går herned. Næseborene. Hvilken farve har de? Ja, hvilken farve? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. De grå. Er de grå? Jeg ved det faktisk ikke. I virkeligheden, så må I jo selv bestemme, hvad farven er. Vi vil gerne se nogle forskellige farver. I kan også farve dem som en ko. Nå ja, altså sådan sort og hvid. Yeah. Eller sort og brun. Ja. Så tegner vi videre her med hovedet. Det går herover. Og ned på kroppen. Og halen, eller finderne, eller hvad hedder sådan noget her. Så tegner vi lige maven. Den tykke mave. Tegn lige lidt kraftigere herunder, så det ser ud som om der er lidt skygge her under hagen her. Sådan der. Og så tegner vi den finde, der er herovre bagved. Og den finde, der er her foran, som vi havde tegnet op. Sådan der. Antonia er med for første gang fra Silkeborg. Det er godt, I synes det er fedt, og velkommen til. Lån nu lige den her også. Yes. Så tegner vi lige den her markering her, som går hele vejen ned over den. Så tegner vi øjet op. Og dem er der kan og ved, I kan lige lave lidt genskin i øjet der. Sådan der. Så lige lidt over næsen her. Og det er noget, har den ikke sådan nogle enhjørningehorn? Jeg tegner enhjørning. Du har tegnet enhjørningehorn på det. Og det er jo, jeg har sagt det nogle gange, det er jo, I tegner fuldstændig sådan, som I vil. Det her, det er inspiration. Og alt, hvad I laver, er helt, helt rigtigt. Pia, hun skriver, at de er brune. Og ved du hvad, Mina? Voksne kan også sagtens være med. Jeg tror faktisk, der er ret mange voksne, der sidder derude og tegner lige nu sammen med deres børn. Og jeg har også set, at der er nogle voksne, der sidder nogle gange helt for sig selv. Jakob, jeg nævner ingen navn. Perfekt. Så har vi, hvad der ligner en søko her, tænker jeg. Hvad siger I til den? Er den ikke, så han har snakket med... Hvem må jeg snakke med? Regnskov. Nå ja. Ja, vi har snakket med nogle forskellige, ikke også? Men det vil vi ikke sige noget om nu, for der er ikke noget, der helt er på plads. Holger, han glæder sig til Kieran. Og ved du hvad? Det kan jeg godt forstå. For ham skal vi til at tegne lige om et øjeblik. Men her er i hvert fald, en søko. Og jeg kan lige se her, hvordan det ser ud her, hvor vi sidder og tegner. Drengene sidder og tegner fuld gang. Silas, han har tegnet horn og alt muligt på den der søko. Den ser lidt mega sej ud. Og Felix er godt i gang herovre. Perfekt. Det ligner en søenhjørning. En søenhjørning. Er det ikke noget med der? Er det en søenhjørning? Jeg tror faktisk det hedder en narval. Er det ikke en narval der har sådan et horn? Det kan være noget. Det er sådan en narval der har sådan et horn der går ud af næsen eller. Ja, nej, den går ikke ud af næsen. Og ud foran i hvert fald på hovedet, gør den ikke? Nå ja. Jeg ved ikke helt hvor det er. I panden eller noget. Ja, det går der. Godt. Så skal vi til at tegne Kion. Og det er nogen, der glæder sig til derude. Kion fra Løvenes Garde. Perfekt. Og hvordan er det, Kion? Er det ikke noget med, at det er Simbas søn? Simba fra Løvenes Konge. Er det ikke sådan der? Simba er Løvenes Konge. Ja. Godt. Vi starter som med så mange andre tegn. Først så starter vi lige med hovedet. Og det er en cirkel. Ikke? Den starter vi med der. Så sådan en løveunge. Den har lige nogle lidt store ører her. Tegner vi også. Det er sådan et par cirkler, vi putter på her. For du skal også huske at tegne det der mærke der. Ja, men jeg ved ikke, hvor det sidder. Han sidder der på hans ene skulder. Er det sådan en klo eller sådan noget? Det finder vi lige ud af, når vi kommer. Nej, det er sådan en tigerpote. En tigerpote? Nå ja, det kommer vi lige til. Nej, det er ikke en tigerpote. Det er ikke en tigerpote, det er en løvehoved. En pote eller sådan. Er det løvehoved? Det kan være, der er nogen, der ved, hvad er det for noget? Det er løvehoved. Løvehoved.
Det kan være, der er nogen derude, der ved lige præcis, hvad det er for en mærke løvernes garde, de har på sig. Det er det, jeg siger. Ja, det kan være. Så det er sådan en trekant. Næsen her, det er sådan en trekant. Det er løve, der brøler. Så skal vi lige her rundt ved munden, så skal vi lige have tegnet sådan en, lidt en firkant. Fordi er det en løve, der brøler? Jeg kan godt høre det. Er det en løve, der brøler? Ja. Mm. Prøv at se her, så skal vi lige det ned til munden her på hovedet på den. Og så lige her over næsen, der skal vi lige lave sådan to halvcirkler til øjnene. Og den sidder. Ja, den sidder på skulderen, gør den ikke det? Den tror jeg også, det er rigtigt. Skal vi lige lave sådan et par halvcirkler her til øjnene. Og så, sådan nogle katte, de har, det går ud fra næsen, under næsen, der går det ud sådan her. Så får vi tegnet, inden i den firkant, vi laver lige en anden firkant. Det her, munden, den er åben, og tungen herinde. Sådan der. Og hvad er det, der er helt specielt ved ham med Kieron? Hvad er det, han har? Har han en manke? Ja, han har sådan en rød en. Nej, han har jo ikke en hel manke, fordi han er jo en løveunge, men han har hår. Han har ikke sådan en hanekam-agtigt. Han har sådan noget stridthår herovre på hovedet. Jeg kan lige hente min bamse. Nå, du har en bamse med ham. Det behøver du ikke. Det behøver du ikke. Så tegner vi lige et par cirkler herinde i øjnene også. Sådan der. Så skal vi have tegnet hans krop. Så har han lige lidt en brystkasse her. Går sådan her lige en slags oval her ned fra under hagen. Godmorgen fra Liva. Nej, prøv at se, storsøster, hun ser med. Hvor hyggeligt. Hej, hvor dejligt, du er med, Liva. Det er en løve, der brøler, det skriver Michael også. Det, den har på... jeg har ikke lige billedet oven i hovedet. Så det må vi lige forestille os. Det sidder over på den ene side af skulderen. Så herunder, der går lige en lille streg ned her fra hovedet. Nej, det behøver du ikke lige nu, skat. Det gør vi senere. Så har han den skulderen på den ene arm her. Eller forben her. Og den anden herover. Sådan her. Og så går det ned i en sådan en slags firkant her foran. Det gør de begge to. Her. Vi tegner en Kieron, der sidder ned. Så er der sådan en lille firkant hernede, som er hans poter. Den ene pote. Og den anden pote er også... Jeg tager først én tegning færdig, og så tager jeg... Det er simpelthen sådan en god idé, Silas. Og man må jo tegne med i det tempo, som giver mening der, hvor man sidder. Ikke også? Ja, så er det lige, hvad hun lige sidder og kigger lidt med. Hvor hyggeligt. Så går ryggen lige lidt ud her. Og så bagbenet, det går op sådan her i sådan en halvcirkel her. Så sidder hans pote der. Og så kommer det andet bagben her ud på den anden side. Så har vi sådan en Kieron, der sidder lidt ned her. Så kan vi tegne, at han sidder i noget græs ude på savannen. Og lige om lidt, så tegner vi ham op. Men vi skal lige have... Han har jo en fin hale. Der laver vi sådan en streg ud her med en sådan en mandelform på herude. Så begynder det at ligne lidt. Så tager vi den sorte tus og gør klar til at tegne op. Jeg har tegnet min Kieron. Du har tegnet din Kieron, og den er mega fin. Så ser vi her. Så starter vi lige med hans manke der. Hvad farve er den er? Nogen der ved det derude? Gul. Hans manke? Ja, rød. Nej, jeg tror faktisk, den er rød. Er den rød? Jamen, det, nu skal I jo ikke svare på deres ørene på deres... Det vi stiller er spørgsmål nu. Så tegner vi ud her. Ej, er det ned til munden her. Ja. Var den våd eller hvad? Var du tegnet igennem? Så har vi tegnet hovedet op på Kieron her. Så tager vi lige først det ene øje. Lidt genskin i her. Det andet øje. Genskin. Sådan her. Og så næsen. Lidt trekantet næse der. Og så munden ud her til den ene side, og munden ud her til den anden side. Og så inde i munden, den er åben her. Og så tegner vi lige, han har lige nogle bisser her. Og så tungen laver vi som sådan en bue herinde. Lige en streg der. Og begynder at ligne lidt, ikke? Så tegner vi ned ved brystkassen her. Der er lidt hår. Det er jo en pels, den har, sådan en løve. Og så ene forben tager vi ned her til poten. Skulderen her, og ned til det andet forben, til poten. Han brøler. Han brøler, ja. Så sidder han her. Det tror jeg, at han sidder og leger, at han gør. Og det andet forben. Og ryggen her, og så kommer bagbenet, som han sidder. Og bagbenet, som han sidder her. Så tegner vi halen rundt i stregen her. Hvordan er den der? Hvad er regnbuens farve egentlig? Regnbuens farve? Ja. Jamen, det er jo alle farverne. Jamen, nej, ikke sådan... Du tænker, hvilken rækkefølge, eller hvad? Ja. Åh,
det kan jeg faktisk ikke lige huske. Så tager vi lige... Blå, grøn. Ja, og lille... Åh, det kan jeg faktisk ikke lille, huske. Lille, blå... Nej, det blå, han har et eller andet her grøn, på skulderen. Vi kan ikke lige helt huske, hvad det er, men det er i hvert fald blå, det der mærke. Nej, det er lille først. Kieran, han har. Lille, så sidder han her. Blå, grøn... Nej, det er lille, grøn, blå... Og nej. Så... Kan I huske det, eller hvad? Jeg kan faktisk ikke... Det er blå bagefter lille. Ja. Sådan, så fik vi tegnet... Kieran fra Løvernes Garde. Grøn. Det håber jeg kan bruges derude. Vi sidder lige og snakker lidt om rækkefølgen af farver i... Ej, den blev overhovedet ikke god nok. I, hvad hedder det? I regnbuen. Er der nogen, der har et bud på? Er det sådan noget lilla, blå, rød, blå... Det kan jeg faktisk overhovedet ikke. Rød, nej. Orange, gul, grøn, blå, lilla, skriver Mette. Tusind tak for det. Rød, orange, gul, grøn, blå, lilla. Så har i hvert fald noget at gå ud fra. Okay. Perfekt. Skal vi lige se din kion her, Felix? Skal vi se ham? Felix' kion her. Den er mega fin. Mega, mega fin. Og lige hvad hun har lige tændt der. Og vi kan næsten ikke se den lige med hende. Hvad gad hun perfekt. Lave? Så har vi tegnet kion. Det var en regnbue, hun lagde. Så skal vi til at tegne ham der. Fra gul hende. Der. Ham der fra spillet Super Mario. Alle sammen Mario. Er I klar på det, drenge? Er I klar på det derude? Vi hopper lige over på det her kamera igen. Godt. Super Mario, han har jo i virkeligheden også et ret rundt hoved. Så vi starter med en cirkel. Han har sådan et firkantet hoved. Vi starter med en cirkel her til Marios hoved. Orange. Så laver vi lige sådan herover. Så laver vi lige sådan en lidt en slags halvcirkel til hans kasket. Du har det varmt. Du har drukket te igen, Skjern. Jeg har ikke drukket det hele. Og så har han sådan en bule, en halvcirkel mere her. Jeg har ikke drukket det hele. Nej. Og en lille cirkel herovre bagved, som er det bageste, han sat. Og hvad kom så? Så kom. Så langt, så godt. Så har han jo en ret stor, rund næse, ham Mario. Så den tegner vi her i midten. Og Tina, hun har lige lavet farverne i hjerter, så det er lidt nemmere at se. Rød, orange, gul, grøn, blå og lilla. Og der er også sort. En sort, men jeg tror ikke, der er sort i regnbuen. Så har vi lidt af Mario her. Så har han store øjne her. Og et stort øje der. Og hvad er det nu, han har? Du tegnede på en af dine figurer, den anden af Fils. Hvad er det nu, han har under næsen, ham Mario? Det ved jeg ikke. Han har en stor... Mustache. Han har en stor mustache. Og den går lidt op, ligesom sådan et smil. Far, du skal huske at tegne det der rundt. Ja. Nej, det går sådan her. Så er det sådan nogle buler på her. For Super Mario skæg, ikke? Og så er hans mund hernede. Nu ligner han en gammel mand. Så har han lige en halvcirkel som øre herovre. Og en halvcirkel som øre herovre. Ikke? Ej, Felix ikke sidder og gule til hende. Det bliver lidt. Og han har et par øjenbryn her. Yes. Så vender vi lige tilbage til øjnene. Så skal vi tegne hans mave. Ja. Mave. Den er rund. Hvad skal jeg huske at tegne hans hals? Jamen det kommer, ikke, fordi han har ikke så meget. Og så heroppe fra hans hals, der går lige sådan et par... Nu er jeg færdig med den. Nu er du færdig med søko. Perfekt. Der går sådan et par ned her, det er hans seler. Det er ikke en søko, far. Prøv at følge med, skal. Det er hans seler, der går ned sådan her. Det er en søhjørning. En søhjørning, ja. Og så har han lige, så laver vi et par firkanter ned her. De må godt gå lidt ud ned i bunden. Ikke så stamme, som skal det lave med kamera. Sådan her, til hans fødder. Og så det er sådan nogle halvcirkler hernede i bunden, som er helt flade i begge sider. Bum. Kan I se, hvor det bærer hen af? Helena, hun skriver Morten Olsen. Og det kan være, hun synes, der er en, der skulle se det. Herover på den ene side her, der laver vi lige sådan en tak her, fordi så står han med armen over bagved. Og den anden arm, den kommer som hvad en firkant. Det, altså? Det her, det er til selerne. Det kommer vi lige tilbage til. Jo. Den anden arm, den går ud som sådan en firkant her. Og forstår han sådan her? Jamen sådan står han bare. Sådan står han. Det er lige sådan, ligesom vi tegner, han står. Ikke nogen specielle grunde. Og så laver vi lige sådan en cirkel her. Og en cirkel her. Nå, det er fordi, det er hans hånd. Står han står lige sådan her. Lige præcis. Sådan her. Godt. Stop. Ja, stop. Så tegner vi lige en bil for. Så skal vi selvfølgelig lige huske heroppe. Han har jo sådan et... her på hatten, der har han sådan et skilt, hvor der er et... Hvad er det for? M. Ja, lige præcis. Et M i. Det skal vi selvfølgelig huske. At det er Mario. Ikke? Perfekt. Og så har han lige lidt hår her bagved os. Og knapper på selerne.
Og selen lige går den her. Bukserne lige går den til. Og så er der lige sådan et opsmøg her på hans bukser. Og sådan en rund ind ved handsken. Super, så er vi klar til at tage... Så er vi klar til at tage tussen. Må jeg lige vise og få tegnet op. Ja, vi vil gerne lige se Silas' søko her. Prøv lige at se. En søko-jørning noget. Søhjørning. Perfekt. Søhjørning. Den søhjørning. Den er simpelthen så fint. Jeg skal tage den videre på den. Du vil tage den videre på den, ja. Min numse suger. Og det tror jeg egentlig ikke, de gider høre på, du tror det. Godt, så lad os få tegnet ham med Super Mario op. Vi starter lige her med skyggen på hans hat. Hvorfor tegner du vinger, Silas? Og så hatten her bagved. Og sådan der. Og herinde, der kan man lige se lidt af skyggen, den går lige ud sådan der. Tegner vi hans ene øjenbryn, det andet øjenbryn, og så tegner vi lige hovedet ned her. Og noget af øret derude. Og så tegner vi resten af hovedet herovre. Og det øre, der sidder herovre. Fælles han har det varmt, tror jeg. Så tegner vi næsen op. Bumlum. Hvorfor sidder du ikke på din stol? Han har det lige lidt varmt, tror jeg. Og så tegner vi hans mustache. Store, flotte mustache. Og øjet herovre. Og øjet. Er varmt lidt, er stolen lidt varm, eller hvad skal jeg? Ja, for varmt. Ja. Du har det også. Du har det med at have det lidt varmt. Godt, så skal vi have tegnet lige lidt genskin, og så hans pupiller. Genskin og hans pupiller, ja. Yes, og håret herovre bagved. Og emmet op og på hatten. Har vi været på? Vi har været på i snart 22 minutter. Hvornår er vi så færdige? Når vi er færdige med at tegne Mario, så tænker jeg, at vi er færdige. Så tegner vi lige den ene sele ned her. Den anden sele ned her. Tegner lige lidt mørk på det her, så vi kan se, at der er lidt skygge på. Ikke lige sidder ved på stolen her, måske. Så tegner vi knapperne på selerne. Og så hans bukser, der går over der. Og maven, der kommer ned her. Og jeg tegner den ikke lige helt over, fordi der skal lige benene, de går der også jo. Så laver lige sådan lidt plads til dem. Så går de ned her med bukserne og opsmøg. Sådan der. Og så hans sko her. Tegner vi sådan her. Der er den anden sko herovre. Og den anden buksben herovre. Sådan der. Så har han armen, der lige går herovre bagved. Og hvad farve er det? Er nogen, der kan huske? Tak skal du have, Henrik Carlsen. Det var dejligt og fedt, du kigger med. Fedt, du synes, at vi er mega seje. Er der nogen, der kan huske, hvilke farver han har, ham der Super Mario der? Jeg siger, skal vi ikke lige lade dem derude? Og så tager vi, prøv at se her, hånden her, der hvor vi har tegnet i cirkel, så tegner vi lige den op sådan her. Der skal vi have nogle fingre på. Så gør vi sådan her. Sådan her. Jeg mangler en grøn. Hvor den henne? Jeg ved ikke, hvor den grøn er. Så kan vi lige tegne sådan en lille skygge, han står på her. Så det ser ud som om han ikke bare hænger og dingler lige midt. I ingenting. Og lidt mørkt heroppe under skyggen her. Så kan man fortsætte lidt med nogle forskellige detaljer, som man har lyst til. Lidt genskin på skoene også. Katrine siger, at han har røde bukser. Det tror jeg faktisk også, han har. Men jeg kan faktisk ikke huske alle de andre farver. Men så tænker jeg jo... Han har blå bukser. Han blå bukser? Ja, jeg kan faktisk ikke. Blå bukser. Rød og blå. Og en rød hat, tror jeg også. Ja. Vil I ikke være så søde og, og farvelægge ham derude, så vi kan se ham? Og så smide ham op i... i kommentarsporet, det vil vi da mega gerne se. Vil vi ikke det? Alle de fine forslag på Mario. Måske han, jeg ved ikke om han skæg er sort eller brun. Nu laver det lige sort her. Jeg vil gerne se en kion. Du vil gerne, en kion vil jeg også gerne se. Kommer du ikke, Felix, kommer du ikke lige herovre sidde igen, så, når vi skal til at sige farvel? Og tak for det. Jo, kom lige over, når vi skal til at slutte af. Kom så ikke lige over med. Felix, han er simpelthen så varmt i dag, at han bliver nødt til lige at komme lidt væk. Hvordan filmer du det, spørger Tobias, 11 år. Jamen det gør jeg, det kan jeg godt lige ganske kort forklare. Jeg har et program, der hedder Switcher Studio, som er sådan et, hvor jeg så styrer det hele lige her foran, hvor I sidder, jeg ser, rækker ind en gang imellem. Så har vi et kamera lige her ovenover os, og vi har et kamera herovre ved siden af, og et foran. Og så inde på den her skærm, der kan jeg sidde og trykke mellem de forskellige kameraer, og sætte dem sammen. Og så streamer jeg det live igennem det program. Igennem det program, det er egentlig det, jeg gør. Men prøv at kigge efter det, der hedder Switcher Studio. Jeg skal nok prøve at lave et link til det i kommentarsporet, Tobias. Og det her, det er vores hold. Ja, det er vores kopper. Det var Super Mario. Så fik vi tegnet Søko, vi fik tegnet Kion. Tillykke med fødselsdagen derude. Var det Nicoline? Og vi fik tegnet Super Mario.
Perfekt. Og bliv selvfølgelig ved med at skrive i kommentarsbordet ting, I godt kunne tænke jer, vi tegner. Så putter vi det på listen, så vi har noget at arbejde med hele tiden. Og Sabrina, tusind tak selv for en Batmobil er et bud herfra. Vi har lavet en lille ny grafik, vi putter på her. Og I er selvfølgelig mere end velkommen til at like både videoen og Facebook-siden, og I må også rigtig gerne dele tingene nu. Det var det for i dag. Prøv at trykke på den der. Sådan der. Tryk på klokken. Tryk på klokken, det ved jeg ikke helt, hvad det betyder. Men tusind tak for nu. Vil jeg også lige sige farvel tak for i dag, drenge? Ja. Ja, så gør det. Farvel og tak. Farvel og tak for i dag. Vi ses i morgen, samme tid, samme sted. Hej hej.